Velkommen, og husk at abonnere på vores kanal. Vi er på ferie i Norditalien og Slovenien. Afsnittene tager dig via lejebil til Venedig, videre til Gardasøen, smukke bjerge i Dolomitterne og afsluttes med oplevelser i Slovenien. I dette afsnit er vi taget til Gardasøen. Søen er en yderst populær sommerferiedestination, og man forstår godt hvorfor. I afsnittet oplever vi smukke gamle byer, bader i søen og er på vandretur ved Mangbaldo. Her er vores mobile home med delvis havudsigt. Og her sidder familien og spiser middagsmad. Vi havde 5 rigtig gode overnatninger ved Gardasøen på både en campingplads og et resort. Som børnefamilie havde vi valgt børnevenlige overnatninger med både swimmingpools, børneklub og minidisco. Der er et stort udvalg af børnevenlige overnatningsmuligheder ved søen. Vi besøgte Gardasøen i juli måned, som er den absolutte højsæson, så priserne på overnatning var ganske høje. Ferie kan have forskellige form fra familie til familie. Vores familie er til aktive ferier, hvor vi sjældent tilbringer ret meget tid ved hotellets pool. Derimod er vi tit på tur i løbet af dagen, hvor vi er ude og opleve og udforske området. Dagens udflugt går til Simeone, en by, der ligger på en halvø i den sydlige ende af Gardasøen. Milas, hvad vil du gerne? En båd. Hvor er den hen? Der! Den er kæmpe stor. Vi er ankommet til Borg, som ligger i Simeone, og den ser rigtig eventyrlig ud, fordi den har så mange forskellige tårne. Den er bygget af en meget berømt familie, som hedder Scala, og den blev bygget i 1200-tallet. Borgens 29 meter høje tårn har man en rigtig flot udsigt ud over byen. Det er en borg. Vi er på en stor borg, og nu er vi rigtig højt op. Og det er en gammel borg på langt, langt yde, og den er rigtig flot. Bare se. Det er en kirketårn. Det er en rigtig flot tårn. Den kirketårn for gamle dage. Det koster et mindre beløb at komme ind og se borgen, men det er helt klart det værd. Især Villas, der er meget historieinteresseret, nød besøget. Indgangen til landsbyen er en trækbro, der fører de besøgende ind bag slottets mure. Her finder man mange smalle gader og pladser fyldt med butikker, bar og restauranter. Simeone er et helt klart must, hvis man besøger Gardasøen. Vi nød virkelig byen. Lassis er en lille landsby med velbevarede borgmure. Byen er bilfri og har en hyggelig havnefront og gader.
Vi er ankommet til Assis, og vi er gået ind i borgen. Vi går rundt ind i midten af borgen lige nu, og efter sigende, så skulle der være tre indgange herind til. Her er rigtig mange turister og gode shoppingmuligheder. Og det er rigtig skønt. Og deroppe, de får koncerter. Her de danser og gør de ved. Og her de sidder på disse plads. De sidder over i. Det er for gamle dage. De hygger sig og danser. Få minutters gang syd for landsbyen ligger Lassis Beach, som går for at være blandt de bedste strande ved søen. Her er mulighed for at lege kanoer og pedalbåde med rutsjebane. Vi kan helt klart anbefale at besøge stranden, der var et stort hit for både børn og voksne. Nå, vi bliver tilbage på båden. Ja. Skal du ud og svømme, Lilla? Nej, det kan jeg da ikke. Nej, jeg skal heller ikke ud og svømme. Jo! Synes du det? Ja. Ej, jeg bliver... Vi kan høre, de er vilde. De er i baggrunden. De er lige hoppet i vandet. Var det godt? Det var mega godt. Er det køligere herude? Ja, det er det. Jeg vil også. Det er en tur. Jeg ved ikke, om jeg er klar. Eller kom, sejl bare det. Og ikke dig, du ser ikke krydser ned. Bare du bliver derude. Nej, stop, mor. Nej, det var ikke mig. Det var mig. Det var mig. Der kommer der dyr, den der. Du kan sidde over på mig. Sådan, Alberte. Der dyr, den der. Okay. Er det sjovt? Malte Signe er en lille by på den nordøstlige bred af Gardasøen. Dagens udfordring tager os til Mount Baldo, men lige nu så udforsker vi foden, der ligger... Nej. Dagens udfordring tager os til bjerg, som hedder Mount Baldo. Men vi starter med en kop kaffe i byen, som ligger for foden af bjerget. Super hyggelig by med brostensbelagte gader, små caféer og pladser med udsigt til søen og bjergene i horisonten. Det er en super hyggelig by. Og der er masser af shop. Har du fundet noget? Højeste mode, både i Danmark og Italien. Hvad synes du om Gardasøen? Jeg synes virkelig, den er flot, og den er helt anderledes, end jeg havde forestillet mig. Jeg troede, den var meget mere kommerciel, men jeg synes virkelig, der er rigtig meget ægte Italien her også. Kabelbanen fra Malte Signe til Mount Baldo tager os op i 1800 meters højde. Herfra er der mulighed for en række vandreture med virkelig smukt udsigt ud over søen. Nogle af de korte vandreture er meget velegnet for mindre børn. Kommer bagtroppen. Er du bare klar på at løbe? Ja. Må jeg se? Ja.
Man skal så tidligt op, hvis man skal følge med Villads. Hvad så? Er det hårdt? Nej. Om vinteren er her masser af sne, hvilket giver mulighed for at stå på ski. Du har energien, var Villads? Ja, der tabte din energi. Så, hvor har du hoppet på fars ryg? Den stærke okse. De deutschen sagt starke mamma. Det klarede I da super godt. Hvordan gik det?